Det er ikke for sjovt, at vi er i top 6 2 år i træk, og så er det også flot, at vi gjorde det sidste år som oprykker. Men vi viser igen i år, at vi er et kompetitivt hold, der går ud med en spillestil, og så går vi selvfølgelig ind for at vinde alle kampe. Nu har I jo spillet mod samtlige hold i top 6. Hvordan vil du vurdere styrkeforholdet i Nordic Bet Ligaens top 6? Det er helt vildt tæt. Jeg synes, at alle kampe har faktisk været rimelig lige. Det er sådan en række, hvor alle kan slå alle. Så det er også bare at gå ind til alle kampe med tro på det. Så den er helt vildt uforudsigelig og virkelig kompetitiv. Klart set på budgetmæssige ting og sådan, der er vi ikke lige så store som de andre hold. Men jeg synes, vi er en klub, der kan gå ind og drille alle hold. Det så vi også mod FCK i pokalen. De havde det også svært mod os. Så ja, vi kan drille alle hold i Danmark. Altså hver kamp vi går ind til, der går vi ind for at vinde. Vi går ikke ind for at spille uafgjort eller noget som helst. Vi går ind for at vise os selv og prøve at få de 3 point. Vi er ikke bange for noget som helst. Selvfølgelig, det er super fedt at komme ud på deres store stadion og sådan noget, men jeg synes ikke, at vi bliver kyst på nogen måde. Vi går ud og spiller det fodbold, vi gerne vil spille. Det er nogle fede erfaringer at tage med. Det er nogle super fede kampe at få som fodboldspiller, men jeg synes, vi matcher dem rigtig godt. Og hvad skal der så bygges på, hvis I skal op og bide skære med de hold, der ligger til oprykning? Så skal vi lukke af noget bagved og score nogle flere mål.